Konceptet og ideen til Dogs Bag og Sushi er, at vi vil give modne kvinder og mænd muligheden for at slippe hverdagens stress og jag med en gang eksklusiv luksus af doktorspag, og samtidig med så er der mulighed for at få pirret smagsløgene med lidt lækker sushi, økologisk saft og efterfølgende nyde en gang dejlig intens fodmassage og nyde noget delikat chokoladefondue. Udover tilbyder vi økologiske naturplejningsprodukter til dine fødder. Disse produkter kan også købes på vores website. Vores virksomhed, Luxus Doktor Fiskespar, gør det ud for Doktor Fiskebehandling. Vi har en dejlig intens fodmassage til dine fødder, som kan både købes i butikken og på vores webshop. På vores webshop kan du købe gavekort til fodmassage. Vores navn er Dr. Spar og Sushi. Produkter er lækker hjemmelavet sushi, økologisk sop fra Anton, chokoladefondue med frugt, økologisk naturplejen produkter, kaffe, te og gavekort. Målgruppe kvinder og mænd, før til 59 til mennesker, som får meget op i grøn og økologi. Grupper med mest kvinder, men også for mænd. Mål på markedsføringsplan. Alle kunder behandles seriøst og professionelt. Butikpersonale går i arbejdstøj med logo og farver præsenterer økologisk syn her. Vores mål er, at vi ønsker, at vores omsætning kommer op til 3 millioner det første år og stiger med 5-10% om året efterfølgende. Her kan man se vores åbningstider. Ønskes der andre arrangementstider, kan man henvende sig til os. Her skal jeg fortælle lidt om promotion. Vi har valgt at bruge penge på en Facebook-reklame, som bliver sat op som banner. Det koster omkring 4.000 kroner i måneden. For busser med busreklame, det ligger til omkring 25.000 kroner i måneden. Og så har man på cirka 3 busser her, der kører rundt i Horsensområdet. Radioreklame har de kampagnetilbud på VLR Horsens Radio, som ligger til de der 6.250 kroner for 14 dage, og det er omkring 100 afspilninger. Her har vi lige en liste over vores priser, som for eksempel spær til 199 kroner, eller hvis der ønsker ekstra ydelse, der kan fremgå i prislisten. Om gør du for doktorfiskbehandling. Rundt om i verden, det blev utroligt populært i den seneste år at gøre en særlig fisk. Gør du for syre, dødhu for fødderne til at gøre fødderne bløde og glatte. Smykke og selvfølgelig sømnød. Her ser vi et eksempel på et resultat og et etablerings- og finansieringsbudget, og hvad det vil koste at få promotionen per måned og per år. Så når vi til noget konkurrenteanalyse, hvor at i Horsens er der noget, der hedder Dr. Fisk Maria P. Nielsen, som har en virksomhed med Dr. Fisk. Og så har vi jo selvfølgelig noget konkurrence i de her forskellige sushi-restauranter, der ligger om. Den største konkurrent er Sakura Sushi Bar. Men vi er den eneste virksomhed, der er på markedet med konceptet, hvor det ligesom er blandet. Vi har udarbejdet en SWOT-analyse. Her kan I se interne forhold, eksterne forhold. Vi har stærke sider, svage sider, muligheder og trusler. Stærke sider har vi sund mad, naturlige produkter og økologi. Svage sider, vi er nye på markedet, vi mangler erfaring, og vi skal bruge mange penge på reklamer. Vi har muligheden for at give folk en oplevelse og hyggelig stemning. Vi har et nyt koncept med både
sushi og det her fiskespag her. Trusler. Der er andre virksomheder med Doktor Fisk, og der er andre virksomheder med sushi i år. Her kan du se vores hjemmeside. Du kan skrive direkte ind til os og booke tid online. Og vi har mobile play, vi er koblet til Facebook, Twitter, Google+. Her er en plantegning over vores indretning af butikken, hvordan vi har tænkt, at det kan gøres. Man kommer ind her ved døren og på trappen, og så er der et område herovre, hvor man kan sidde med bøderne i de her fiskespag. Vi har nogle reoler herovre, hvor der er plads til vores produkter på. Vi har en disk med vores kasse og bogholdning herom. Herude har vi et køkken, hvor der er plads til vores lille lager med produkter og varer. Herinde har vi et rum, hvor vi kan yde fodmassage til de kunder, der nu har bestilt det.